Pool party! Pool party! Tak, X on the Beats. Jeg er så klar lige nu. Ej. Jeg elsker nøgenbadning. Det er vildt frækt. Pool party! Pool party! Tak, X on the Beats. Jeg elsker nøgenbadning. Pool party! Det bedste er sket nogensinde! Ja! Jeg er så glad! Super dejligt at have hanky panky time. Tak, X on the Beats. Alle hopper i poolen, når der er nøgenbadning, og jeg sidder bare til her. Please, baby. Go away. Back off. Ej, hvorfor er der problemer i parties, altså?